kommer der lige en meddelelse om, at så vil jeg starte med at sige velkommen til alle dem, der allerede er kommet. Der er lige en formel velkomst til at starte med. Jeg skal sige, at webinaret her afholdes af foreningen 3P.dk. 3P.dk er en non-profit organisation, som har til formål at udbrede forståelsen af de tre principper. Forståelsen af de tre principper er et nyt psykologisk paradigme, som spreder sig over hele verden, og som har hjulpet mennesker verden over med at komme sig helt af stress, angst, misbrug, depression, og som vi skal høre i aften, også fysiske smerter. I 3P.dk ønsker vi at invitere alle interesserede med i samtalen om et nyt perspektiv på mental sundhed og det gode liv, som rigtig mange af os har oplevet, efter at vi har mødt forståelsen af principperne. Du kan se mere på vores hjemmeside 3pdk.org og i Facebook-gruppen De Tre Principper Danmark. Og i aften har vi Maja Cecilie Hansen Hofstetter, som er sygeplejerske med os. Og du er også 3P-coach. Du har været afhængig af smertestillende medicin for kroniske smerter og gigt, og via dit arbejde som sygeplejerske har du et dybt kendskab til de gængse opfattelser af smerter og de begrænsede muligheder for behandling, som det etablerede system tilbyder. I mødet med 3P-forståelsen har du dykket dybere ned i emnet smerter, og du har oplevet selv at blive fri af kroniske smerter og gigt, og det vil du fortælle om i aften. Tak, Miriam. Velkommen til. Ja. Ja, jeg vil bare sige også velkommen til alle, som er med. Og jeg har glædet mig til at dele det her med jer. Jeg kan lige nævne, at jeg mødte Miriam gennem vores fælles interesse for kærligheden. Altså i forhold til indsigter med kærlighed. Og så er der nogen, jeg har mødt igennem vores indsigter i forhold til smerte. Og et spørgsmål, man kan stille, det er kærlighed og smerte egentlig den samme energi i forskellige former? Det korte svar er ja. Så lad os dykke lidt dybere ned i det og kigge på det. Lidt nysgerrigt. Nu er jeg helt vildt nervøs. Jeg tænkte på nu er jeg alle sammen helt stille. Det er godt. Jeg skal være stille. Jeg skal måske starte med at fortælle, hvordan det startede. Jeg gik for nogle år siden og havde rigtig travlt, både på arbejdet og derhjemme med to små børn. Og et stort hus, hvor der var ligesom mange ting, der skulle ordnes, og jeg havde en ambition om at være den perfekte mor, den perfekte svæltmor, måske endda. Og så en ambition om at være den perfekte sygeplejerske på arbejdet. Og dengang arbejdede jeg på et plejehjem med mange demente. Og så var det heller ikke kun plejehjem, det var også samtidig hjemmesygepleje, fordi det var sådan en lille bitte ø, hvor vi var 500. Måske 530 indbyggere, så der tog man også samtidig alle dem, der boede hjemme, og som havde brug for hjælp. Og så indimellem, så var der også sådan akutte ting, hvor jeg sådan ligesom skulle være stedfortræder for lægen. Og sende folk med ambulancebåd eller helikopter og alt sådan. Så nogle gange, så var der meget roligt, og andre gange, så var der meget stress på. Og på et tidspunkt så oplevede jeg, at det blev meget svært at køre i det gear, jeg kørte i, med de ambitioner, jeg havde.
Og det jeg oplevede først, det var, at jeg gik ned med stress. Og først så vidste jeg ikke, at det var stress. Det føltes helt anderledes, end man tror. For det meste. Men det fandt jeg så ud af, at det var nok det, de kalder stress. Og så gik igennem et år, hvor jeg kørte noget miljøterapi derhjemme, og jeg havde også en psykolog noget af tiden, og jeg lærte noget, det der de kalder metakognitiv terapi, hvor man skal skemalægge sin bekymringstid, og så reflektere en masse over tankerne. Og så gik jeg sådan en langsom optrapning på arbejdet, og jeg synes, det gik meget godt, og jeg følte, at nu kom jeg ligesom tilbage til det niveau, hvor folk forventede, at jeg skulle være. Så på et tidspunkt, så opdagede jeg, at der var meget kort tid til, at sygedagpengene, at de holdt op. Så der måtte jeg lige sådan arbejde lidt ekstra en periode for at optjene ny ret til sygedagpenge. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har prøvet at være på sygedagpenge. Det er der nok muligvis, men så kender jeg måske til den der oplevelse af at ligesom blive presset af det der tidsfrister og sådan noget. Men det presser altså mig til at sige, at nu skulle jeg arbejde fuld tid i mindst et halvt år. Og det sjove var, at lige præcis på den dag, hvor der var gået et halvt år, hvor jeg havde arbejdet fuld tid, der kunne jeg ikke komme op af sengen. Der lå jeg simpelthen, der var jeg helt nede med smerter over det hele, og jeg havde det virkelig dårligt. Og jeg havde godt lagt mærke til, at der var kommet mere og mere smerte i forskellige led og lemmer i løbet af det sidste halve år. Men jeg havde på en måde bare tænkt, at det skulle behandles med tabletter. Og så havde jeg kørt den stil med at ligesom bare dulme det. Og det jeg gjorde også den morgen, hvor jeg vågnede med smerter i hele kroppen og fødderne, og jeg kunne næsten ikke gå, det var også, at jeg selvfølgelig skulle have noget stærkere smertestillende. Og det er nok en meget naturlig reaktion. Ligesom, giv mig et eller andet, der får det til at holde op. Så jeg fik fat i noget tramadol, og det er sådan en opioid-type, som er lidt stærkere end panodil og ibuprofen, som jeg var vant til at tage. Så nu tror jeg så alle tre slags, ligesom for at have det nogenlunde. Og jeg oplevede, at det hjalp lidt, men det tog det jo ikke væk. Så jeg blev også sendt til noget udredning. Og så scanninger og sådan. Der var faktisk muligt at påvise, at jeg havde gigt i nogle led. Blandt andet skuldrene og hænderne. Så husker jeg, at det var virkelig, virkelig slemt at gå og sådan ikke kunne tage tøj på. For min bevægelse var sådan meget begrænset, at nogle gange skulle have hjælp til det. Og jeg gik sådan og forestillede mig, at det skulle vare hele livet. Eller blive værre og værre. Og det gjorde også min oplevelse værre og mere frustrerende i hvert fald. Men så var det, at jeg fik tid til at læse en bog, I måske kender. Den hedder De Selvhelbredende Sind. Og den havde ligget der og ventet som en anbefaling fra en god veninde. Og så da jeg endelig læste den, så følte jeg, at der var noget, der virkelig gav dyb mening. Og jeg kunne mærke, at det var noget, jeg kunne bruge sådan helt direkte i min hverdag. Og jeg blev også nysgerrig for at se, hvordan jeg kunne ligesom forstå det mere og
og jeg bruger det til at hjælpe mine patienter. Så var det, at jeg fandt en coach og begyndte at arbejde dybere med det. Og det, som jeg var ude efter, det var egentlig smertelindring. Selvom jeg ikke havde læst andre steder, at det var muligt, så spurgte jeg ham, min coach, og han sagde, jo, det kan man godt. Altså, ingenting er umuligt. Og du er ikke i stykker. Så skete der det, som overraskede mig helt vildt. Det var, at efter bare 2 samtaler, så var jeg ligesom på et niveau af ro, som gjorde, at jeg kunne se tingene fra et nyt perspektiv. Og jeg husker, at det var i køkkenet, og jeg havde sådan en intern dialog, det kender jeg sikkert. Man snakker med en eller anden, som ikke er der. Og så hørte jeg mig selv sige til den person, det var min far, at kærligheden er indenfra og ud. Og jeg tænkte, at det var jo en fantastisk indsigt, ikke? Og hvis jeg bare lige han kunne forstå det. Og så var det, at jeg ligesom hørte det dybere fra, at det var en besked til mig. Og at uanset hvad min far eller andre folk tænker om kærligheden, så er det ligegyldigt, fordi jeg har den her. Og den er der altid. Og den har også altid været der. Uanset hvordan jeg har oplevet det. Og så skrev jeg det til min coach på en besked, og han skrev tilbage om, hvordan føler du så med den her indsigt, du havde? Og så kunne jeg lige pludselig mærke det, at det blev sådan en nærmest sådan en infusion af lykke, der kom indenfra og gjorde mig sådan 10 gange så stor nærmest. Det var lige første gang, jeg mærkede min energi, min livskraft. Og så gik der nogle dage, der gik måske en uge, hvor jeg var sådan helt, altså ligesom, jeg oplevede, at hele min fortid, alt det, jeg havde gået og følt, der var min bagage, at det var lige pludselig, det var der ikke længere. Jeg opdagede flere og flere ting, som jeg lige pludselig ikke længere tænkte på, eller som jeg lige pludselig ikke længere var tynget af. Og jeg opdagede også, at fremtiden ikke længere var i den rygsæk der. Det lyder egentlig skørt, men altså det kan være noget tungt at bære på en fremtid, man forestiller sig. Og jeg opdagede lige pludselig, at jeg var det, de kalder mindful, uden at meditere. Så ligesom, uanset hvilken situation jeg stod i, så kunne jeg bare gå og være lykkelig. Og det var der, jeg opdagede, at den der lykke og glæde, den kommer ikke af det, der sker. Eller det, andre gør. Og indre frustration, eller frustration og vrede, kommer heller ikke af det, de andre gør. For det, jeg kunne se, det var, at når mine børn begyndte at skændes eller prøve at provokere mig, det var, at jeg kunne ikke blive provokeret. Og det synes jeg var så nyt at opleve, at det kunne være sådan. Men mens jeg gik der og var lykkelig, så var det, at jeg
jeg tænkte på, nå, men hvad så med smerterne? Hvordan er det med dem? Hvornår går de væk? Og så blev jeg på en måde opmuntret til at kigge lidt mere nysgerrigt på dem. Kunne det være, at det på en måde var noget andet, end jeg troede? Altså, var det på en måde en besked, eller var der et eller andet, jeg skulle lære? Sådan. Så jeg prøvede lidt forskellige vinkler. Jeg prøvede sådan at tilgive dem. Det virkede ikke. Så prøvede jeg med sådan en... Så oplevede jeg bare en aften at komme sådan dybt ind i en taknemmelighedsfølelse. Og det hang ikke sammen med noget som helst. Det var bare sådan en dyb taknemmelighed for hvad som helst. Så ligesom kærligheden også er ubetinget, så er taknemmeligheden også ubetinget. Og jeg oplevede, at den ligesom omfavnede alle mine oplevelser. Også smerten. Og så var der en dag, at jeg følte mig tryg nok til at sige, okay, i dag så skal jeg ikke have nogen krav til mig selv. Jeg skal ikke præstere noget. Jeg skal ikke være på en bestemt måde. I dag så kan jeg være ligesom jeg vil. Og så skal jeg ikke tage min medicin. Og så ser vi, hvordan det går. Og så blev det faktisk en rigtig hyggelig dag. Jeg havde det godt. Det gjorde måske en lille smule ondt, men det var ligesom okay, for jeg skulle ikke præstere noget. Jeg skulle bare hygge mig. Og jeg gjorde det. Jeg hyggede mig. Jeg var sammen med min familie, og jeg var derhjemme, og jeg gik ind til skolen for, og vi var til en koncert. Og så om aftenen, så tænkte jeg lidt over det. Men, hvad har jeg lært af det her? Hvordan var det egentlig? Og har jeg egentlig en værdi uden at gøre noget? Og det var sådan stadigvæk lidt som et spørgsmål til mig selv eller til universet. Og så... Så nogle timer senere, så sank den så dybt ind, at jeg kunne mærke helt fysisk, at den der lykkefølelse, den er helt ubetinget af noget ydre. Den er, når jeg bare er. Og det var der, jeg opdagede, at det var godt nok. Og bare være. Og så gik der måske en eller to dage, så havde jeg ikke længere ondt. Selvom det var sådan stadigvæk lidt problemer i lederne og i skuldrene og sådan, så var der ikke mere smerte. Og jeg ledte efter den. Jeg havde ligesom været vant til at teste mine bevægelser og min led og sådan at tjekke ind, hvor ondt gør det i dag, og hvad jeg kan holde til og sådan noget, men der var ikke noget at finde. Og det overraskede mig virkelig, og selvom det var det, jeg havde ønsket, så var det på en måde også lidt mærkeligt. Og det var der, jeg opdagede, at jeg havde på en måde identificeret mig med den smerte, jeg havde. Og lavet den være, være en del af mig, eller være ligesom det, der beskrev mig på det tidspunkt. Og jeg opdagede, at det behøvede jeg ikke længere. Så bagefter har jeg prøvet at finde ud af, hvordan det hænger sammen, og hvordan det her kan være hjælpsomt for andre. Jeg tænkte, jeg skulle dele noget af det nu.
Har du ikke lyst til at sige lidt mere? Jamen, bare sådan, skal vi have en pause? Det kan du tro. Tusind tak for din historie. Jeg har faktisk ikke, jeg har jo ikke hørt den på den måde før, og det var meget inspirerende at høre. Og selvom jeg ikke selv, altså jeg er ikke plaget af fysiske smerter, jeg har ikke haft den her oplevelse, men jeg har hørt andre snakke om det, og jeg kan godt fornemme en sammenhæng. Jeg kan godt se, hvordan at det her med, når man er bange for sin oplevelse, og det kan jo godt være fysiske smerter, man er bange for, hvordan det kan forværre smerterne i sig selv. Jeg tænker, når vi mærker smerter på den måde, du beskriver, at det netop er, som Bill Pettit vil udtrykke det, kærlighedsbrev, at det netop er et forsøg på at råbe os op om, at der er noget, som vi skal være opmærksom på, der er et eller andet, som ikke er, som det skal være. Og på den måde giver det jo rigtig fin mening, når man får øje på det. Altså, så er der jo en sammenhæng mellem at forstå vores mentale sundhed og de fysiske smerter. Og det er den fornemmelse har jeg, og den kunne jeg mærke i din historie også. Tak. Ja, jeg tænker, jeg godt kunne lige prøve at forklare lidt om forbindelsen mellem det mentale og det fysiske. Som jeg har fået det forklaret, så den måde, at tankerne kommer ind i kroppen på, det er via den her spirituelle energi, som bliver opfanget af hjernen. Hjernen laver nogle signaler via det limbiske system, som sætter en hormonreaktion i gang. Og det er de her hormoner, og deres effekt på kroppen, som vi kan mærke som følelser. Og det er også sådan, vi mærker smerte. Og der er selvfølgelig forskellige niveauer af smerte, og forskellige ting, der kan give en smerteoplevelse. Hvis det for eksempel er at man slår sig, ikke? Så er det fordi, der er en nervepåvirkning, som går op i hjernen, og så alligevel, så det der sker, det er, at vi fortolker den sansning, ikke? Med vores tanker. Og så kommer det an på, hvilke tanker vi har om den skade, der skete, hvordan oplevelsen bliver. Jeg har et andet eksempel. Her for nylig, der var jeg i køkkenet med min datter, og hun havde alle skabene åbne, og jeg sad ned. Og så pludselig så rejser jeg mig op, fordi jeg skal hjælpe hende. Og så banker jeg sådan lige hovedet op i sådan en skabslåge. Og det gør vildt ondt, og jeg bliver sådan helt chokeret og er nødt til at sætte mig ned. Og græde. Men så lige pludselig, så får jeg sådan en indskydelse til bare at slappe af og lade det være. Og så holdt det op med det samme, med at gøre ondt. Så det gik fra at være 10 til at være 0 på et splitsekund. Og den hjælpsomme tanke, som jeg fik øje på der, det var, jeg er egentlig okay, og det var ikke nogen skyld. Jeg ved ikke, om I nogensinde har oplevet at slå jer, eller få en eller anden skade, et skåret jer med en kniv, eller et eller andet sådan lille bitte uheld. Og så og så enten så var smerten i lang tid, hvis man var sur over det, eller så gik det over med det samme, fordi man glemte det, eller gjorde noget andet. Det tror jeg, alle har prøvet. Det er også ligesom, når børn slår sig. Ja, så går det lige hurtigt over, hvis det bliver afledt. Det er en måde at forstå oplevelsen af smerte, ikke? Det er selvfølgelig det der med, at hvis man får en eller anden skade, så skal man lige blive opmærksom, stoppe op og tage sig af det, ikke? Og så når det ikke længere er farligt, så kan man gøre noget andet.
så er der det med de der længerevarende smerter, som man ikke kan forklare, som ikke kommer op på scanninger, og som ligesom der ikke er nogen logisk grund til, at der skal være. Der kan man så få sådan nogle beskeder, som det er bare psykisk, eller det kan føles som en afvisning, ikke? Hvis at den person eller den læge, der siger det, så ikke har kundskab eller ved, hvad vedkommende så skal stille op med det der psykiske. For det kan lyde så uhåndgribeligt, men det, der rent faktisk sker, det er via den der hormonpåvirkning, som kommer via for meget overtænkning, at det gør, at vi har sådan et konstant niveau af stresshormoner i blodet, som går ind og påvirker vævet helt fysisk og skaber betændelsesreaktioner på forskellige måder. Og det kan så give både kroniske smerter, det kan også give gigt, det kan give sådan nogle maveproblemer, IBS, og det kan også give autoimmune sygdomme af forskellige art. For eksempel, ja, der var gigt, så var det psoriasis, den har jeg også haft. Så er der stofskiftesygdom, det har jeg også haft. Der kommer ligesom en kædereaktion, som laver sådan en eksplosion af forskellige sygdomme og sygdomstilstande. Så når nogen ligesom stiller det spørgsmål, kan man tænke sig syg? Jeg tror, det var Trine Maja i dag, der havde delt en historie om det. Jeg ved ikke, om hun er der nu. I hvert fald så er det et rigtig godt spørgsmål. Og på den måde, som jeg fremstiller det nu, der kan man godt sige, at overtænkning kan skabe en ubalance i kroppen, der gør dig syg. Hvis at det var i lang tid, og man ikke bliver opmærksom på det. Ikke? Den gode nyhed er så, at der er ikke så langt til at blive rask, når man opdager det. Og hvis man får den rigtige hjælp. Ikke? Og på spørgsmålet, om man kan tænke sig rask, der vil jeg sige, at det nok forholder sig på den måde, at vi kan ikke bruge tankerne til at blive raske. Vi kan ikke lægge flere tanker på, uanset hvor positivt det er, og så opleve at blive raske. Vi kan godt måske momentant have det godt, hvis vi tænker på noget dejligt. Men vi vil altså komme tilbage til den basisopfattelse, vi har af os selv, af virkeligheden og verden og situationen og det hele. Og hvis den er smertefuld, så er det i smerten, vi er stadigvæk. Så det, jeg tænker egentlig, der skal til, det er at få øje på, at vi tænker, og at vi ikke behøver at tro på de tanker. Og at det ligesom lige så stille kan falde væk. Og når det så falder til ro, så kan der opstå det der rum, hvor der er ro til, at kroppen kan gøre det den har brug for, at energien, at livskraften kan gøre det, som den egentlig havde tænkt. Jeg ved ikke, om det giver mening. I nikker. Det er godt. Ja. Jeg synes i hvert fald, det giver rigtig god mening. Og du snakker om love letters, Miriam. Det er en rigtig dejlig metafor. Jeg kan godt prøve at fortælle lidt om, hvordan jeg opfattede det. Altså før jeg havde forståelsen for de tre principper, der opfattede jeg smerte som noget uønsket. Noget, jeg gerne ville have væk, er noget, der skulle forsvinde. Og faktisk noget, der forstyrrede mig i mit liv. Og måske endda noget, der forhindrer mig i at leve det liv, som jeg havde lyst til. Efter forståelsen, så kan jeg godt se, at
den smerte og det ubehag, jeg oplevede, det var der, fordi jeg var på vej væk fra mig selv. Jeg var på vildspor, og det var en måde at kalde mig tilbage, at råbe stop. Og ligesom helt fysisk lægge mig ned, så jeg ikke kunne fortsætte med det, jeg troede var det rigtige. Og det var simpelthen sådan en stærk indsigt at få. Og der var det, at jeg kunne virkelig tilgive det, både det, at jeg havde haft ondt, og det, at jeg havde kørt den så langt, for at jeg var ligesom nødt til at blive bombarderet med så meget smerte. Og det var også der, jeg kunne mærke, at jeg virkelig var taknemmelig for den oplevelse. Fordi det viste mig vejen. Det viste mig vejen hjem til mig selv. Og det er jo der, jeg gerne vil være, ikke? Hjemme. Nu fik jeg et spørgsmål, kunne jeg se. Hvad står der? Kan du tale lidt omkring forskel på smerte og lidelse? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg kan se på selve spørgsmålet, at du måske tænker, at der er forskel på smerte og lidelse. Og det vil jeg helt klart mene, at der er, og der kan være en trøst og et håb i, at man kan skille det ad. Smerten kan opleves neutralt, eller den kan opleves med en masse vrede tanker, eller en masse angst, eller tristhed, eller hvad det nu skal være, ikke? Sorg. Og det er, når vi er i en forestilling om, at oplevelsen er sådan, at den er sand, sådan som vi oplever den, så er vi i lidelsen. Men jeg har oplevet, at det faktisk er muligt at have ondt, og ikke lægge alle mulige tanker ovenpå. Og ligesom bare lade det være okay. Og der kan der være snak om at opleve noget, man kunne kalde smerte, men måske også bare en spænding eller ubehag, for eksempel hovedpine. Ikke? At man kan have hovedpine på forskellige måder. På den ene måde, hvor man siger, det er et tegn på, at jeg har tænkt for meget, eller og sådan ligesom tilgive sig selv for det første. Og for det andet, så bare slappe af og lade det gå over af sig selv. Og det er også noget som jeg tror alle har oplevet, at man kan have noget, der gør ondt, og så går det over. Og lidelsen er måske i det, hvor man ikke rigtig kan se, hvornår det stopper, eller hvor man tænker, det er også den skyld, eller nu kan jeg aldrig komme til at gøre sådan noget sådan, eller hvad det nu kan være, ikke? Vi mennesker, vi kan godt lide at lave historier om ting, eller film, eller male vores virkelighed, og jo mere energi vi bruger på at male noget ovenpå den oplevelse, vi har, jo mere lidelse vil der blive koblet på den oplevelse, som egentlig i udgangspunktet er neutral. Giver det mening? Ja. Tak. Jeg tror, jeg kan sætte nogle andre ord på, hvis det er okay for dig, Maja. Ja. Fordi jeg tror egentlig, at min oplevelse er ligesom din, men hvor jeg bare har nogle andre tanker eller nogle andre ord omkring det. Fordi lidelse er noget, jeg godt kan snakke med om. For mig er det psykisk lidelse, som
har været meget forskellige fra andre følelser, som du nævner selv, som sorg og de her følelser, som man jo ikke kommer udenom, men som gør ondt. Lidelse for mig hænger sammen med modstand, og når jeg siger modstand, så mener jeg modstand imod nuet, eller modstand imod tingene, som de egentlig er. Og det er også lidt det, du siger med, at man kommer væk fra sig selv. Hvis jeg har modstand mod tingene, som de er lige nu, så er det jo mit intellekt eller mit ego, der ønsker, at tingene skal være anderledes. Så bliver jeg fanget i mit ego i forhold til, at jeg skulle ikke have ondt, eller det er ikke okay at mærke sorg i den her situation. Altså på den måde modstand. Og det når man oplever den modstand, så kommer lidelsen også. Så gør det ondt på en anden måde, og man oplever den her offerrolle, at man det her med at give andre skylden, eller at det er forkert på en eller anden måde. For mig er det lidelse. Og hvor hvis man formår eller er i stand til at tage imod en følelse af sorg, som den er, eller en følelse af hvad som helst, som den er, så udbliver lidelsen. Altså, så kan det stadig godt gøre ondt, men det bliver ikke lidelse. Det giver rigtig god mening, Miriam. Det er godt sagt. Og det er jo ikke noget, man selv er herover, tænker jeg også. Altså, der er meget omkring det her med at være nænsom ved sig selv. Om man formår at tage imod en følelse eller en tilstand, som den er, eller om man har modstand. Det er ikke noget, vi selv beslutter samme sted fra, som der, hvor vi selv danner vores tanker. Altså, det er noget, der kommer dybere indenfra, når vi får nogle indsigter omkring det. Så det er ikke noget, vi bare kan beslutte os for. Nu vil jeg ikke have modstand længere. For mig handler det om åbenhed og nysgerrighed i forhold til, jamen, hvorfor mærker jeg det sådan her? Hvorfor har jeg modstand? Hvor kommer modstanden fra? Hvad består den af? På den måde oplever jeg at få nogle indsigter. Men det, igen er det jo forskelligt, hvordan folk de, altså hvad der virker, eller hvad der er rigtigt for den enkelte. Men for mig har det i hvert fald været åbenhed og nysgerrighed på modstanden. Ja, det er lige præcis det. At lægge mærke til, at der er noget modstand, og så være lidt nysgerrig på, hvorfor. Nemlig. Jeg kunne godt tænke mig at spørge alle deltagerne. Ikke på én gang. Har I nogle spørgsmål? Er der nogen, der vil dele en historie, eller som nogen, der bare er nysgerrig? Der er i hvert fald en. Ja, det er så mig. Kan I høre mig? Jamen, det er fordi, jeg bliver... Hej Maja, og tak for din historie. Det var rigtig dejligt at høre den sådan i fuld udgave. Eller i hvert fald, nu ved jeg ikke, der er sikkert mange lag, men... Ja, noget af det, jeg sådan tænker, eller lader mærke til, det er det her begreb tilgivelse. Og det er egentlig ikke et spørgsmål, det er bare sådan en måde, jeg får lyst til at bringe med ind, men det er jo det der lag, hvor du sagde selv, sagde du noget med, at når du kunne mærke, at livskraften var din, eller du ved, det der helheds, der var det helt ubetinget. Og det sted fra lød det til, at det var rigtig vigtigt for, at altså helingsprocessen for alvor trådte igennem. At det der begreb tilgivelse, det er lige før, at det bliver ophævet, når man er der, ikke? Altså, for der er ikke noget, der skal tilgives. Der er ikke noget, der er forkert, eller ondt, eller vil påføre smerte. Så selve begrebet tilgivelse på en eller anden måde, så bliver jeg bare sådan optaget af, at det egentlig allerede er ophævet. At det ikke, der er ikke. Altså, det findes ikke på det plan, fordi alt er. Og sådan er det bare. Giver det mening? Ja, eller hvad tak du? Fordi du siger det på den måde. Det er også det, jeg oplever. Og man kunne også på en måde sige, at der findes kun uskyld.
og skyld er noget, vi selv finder på. Ja, lige præcis, er den der, det der ønske om at prøve at finde nogen at pege på og sige, det er din skyld, og det er dig, jeg skal tilgive, eller det er min egen skyld, jeg må hellere tilgive mig, så er splittelsen til stede, ikke? Så, ja. Altså, så at komme derhen, hvor du beskriver, lyder til, at det lige præcis der, hvor det er ophævet, at det for alvor træder igennem med livskraften. Ja. Er det rigtigt sådan, eller forstået, eller... Det er jo rigtigt for dig og mig, men vi ved ikke, hvordan de andre tænker om det. Jeg lytter. Vil Mogens sige noget? Hej, jeg er Mogens. Jeg vil først sige, at bare det, at du har lagt det ud, at du vil fortælle om det, det her med smerte, så har det jo gjort, at der er dukket nogle ting op hos mig, at jeg får nogle små indsigter i forhold til smerte. Jeg fik, jeg startede her året 2022 med langsomt at få psoriasisgigt, som blev værre til, at jeg ikke kunne, jeg kunne ikke åbne for det varme vand, når jeg skulle i bad om morgenen, så ondt gjorde det simpelthen. Det kender du alt til. Men det er bare, for mig var det nyt. Jeg har det en lille smule, men det var voldsomt. Det var virkelig, så kan man godt tabe håbet og have alle de der ting med skyld og så videre. Så videre. Men det jeg tænker, når jeg hører, hvad I siger, fordi det er jo fantastisk at høre forskellige vinkler på det, forskellige former for visdom. Så jeg kom til at tænke på en præst her i Randers, der engang gik tilbage i roden af skyld. Altså vi har jo valgt at kalde det skyld her i Vesten. Men hvis man går tilbage til roden, helt tilbage til Jesus tid og i hans sprog, så betyder det ikke skyld. Det betyder bare, at man rammer ved siden af. Men det har vi så lavet om til, at det er skyld. At ramme ved siden af, det er jo det, du beskriver. Det er både det, Nomi beskriver, og det er det, du, Maja, beskriver. At jamen, vi rammer ved siden af. Så vi har ikke, der er ikke nogen skyld nogen steder. Det er jo egentlig bare, okay, så flytter jeg mig på plads igen og finder den rette vej igen, som du nævner. Mm. Og det er jo et fantastisk billede på det. Men det der er sket med mig, fordi at du nævner det, og de ting, du siger, så jeg har stadigvæk smerter. Jeg får metotrexat, det kender du sikkert. Mm. Og det er begyndt at virke lidt nu. Men det, jeg har... Bare på den her kort tid, at du har lagt det ud, så har jeg jo forholdt mig anderledes til smerten. Smerten er der stadigvæk. Men hvis der så ligger nogle tanker ovenpå det, at jeg har smerte, nogle tanker om smerten, som er negative eller ikke konstruktive, jamen så får jeg bare mere smerte. Mm. Så jeg, fordi det er nyt for mig, så jeg undrer mig over, hvorfor har jeg den ene dag, der har jeg det godt, og så den anden dag, har jeg det dårligt? Og så har udgangspunktet jo været, hvad har jeg gjort? Hvad har jeg spist? Hvordan har jeg bevæget mig dagen før? Det er derfor, jeg er ondt. Og det er jo nærmest en åbenbaring at finde ud af, om det handler om, hvordan jeg tænker. At det gør en forskel. Så det er jeg enormt taknemmelig for. Og jeg glæder mig til at høre mere fra dig og alle I andre. Wow. Mogens, det var virkelig dejligt at høre, at bare med den her titel på foredraget, at du kunne begynde at se nysgerrigt på det. Og ligesom du siger, undre dig, hvordan kan det være, at jeg har det sådan den ene dag, og så sådan den anden dag, er der noget, jeg har spist? Sådan, det tror jeg, alle går og tænker. Og så er det også ligesom med mad.
som jeg også har snakket før med, og med Miriam, at vores oplevelse af maden, det kommer også tilbage til, hvordan vi tænker, eller hvor meget ro der er i hovedet. Ja. Ja. Så tak for det. Selv tak. Vi har mere tid, altså. Der er plads til flere spørgsmål. I kan også bare skrive det i chatten, hvis det er. Jeg ved ikke, om der var nogen. Ellers så... Så kunne jeg... Må jeg spørge dig? Ja. Det er Lina. Jeg hedder Lina. Hej. Fordi nu nævner du lige maden. Altså vil det sige, at når du nu har haft gigt, eller har oplevet smerte ved gigt-symptomer, er maden så ikke afgørende på nogen måde? Eller hvad er dine oplevelser omkring det? Jeg har haft lidt forskellige eksperimenter i forhold til mad, fordi at jeg også vokset op med, at man skal spise rigtigt. Og ligesom mælkefri og glutenfri er sådan ligesom min families religion, kan man sige. og ligesom alle deres vejledere, de plejer på at stå, at hvis man bare stopper med mælk og gluten, så er det meste gjort, og sukker selvfølgelig. Alligevel så har jeg oplevet, at i perioder, hvor jeg fokuserer på at have en sådan diæt, så har jeg ikke haft sådan særlig mærkbar effekt af det. Og jeg har også oplevet, at i perioder, hvor jeg alligevel spiste de ting, at så har jeg oplevet bedring af både det ene og det andet. Så jeg kan ikke sige, at for mig at der er nogen sammenhæng. At selvfølgelig er der noget rigtigt i, at kroppen kan kun tåle en vis sukkerbelastning. Og så alligevel, så er der jo individuelle forhold, som gør, at nogen kan tåle mere sukker end andre. Ikke? Og så er der det med stressniveauet, som gør, at jo mere kortisol vi har, jo højere vil blodsukkeret også være. Ikke? Mm. Sådan at det er ikke, tænker jeg, sukkerindtaget alene, som gør, at man får belastning i forhold til sukkeret. Det er også det tankemæssige aktivitet i kombination med det. Jeg har også eksperimenteret med faste, og det er nok det, jeg har oplevet den største effekt med. Og det handler jo også om, at man ikke spiser sukker, og at man i perioder af dagen op til 16-24 timer ikke belaster systemet med noget som helst andet end vand, ikke? Mm. Vand og kaffe. Altså man spiser hver dag, og man kan også spise det samme mængde af kalorier, men det meste må komme fra fedt, rent fedt, altså sådan noget der er for eksempel kokosfedt eller smør eller sådan økologiske olier og sådan noget, og så et begrænset udvalg af grøntsager, ikke så meget frugt, der er sukker i. Men så kommer man i sådan en pausetilstand, hvor at kroppens celler får den besked, at når der ikke er mad i så lang tid, så kan de begynde at gøre noget andet. Og det de så gør, det er, at de rydder op, de smider ting ud, de bryder ting ned og bygger nyt. Og de regenererer sig
på en anden måde, end det gør, når det hele tiden tager imod næring. Mm. Og det synes jeg er meget interessant. Og det jeg oplevede, det var, at jeg fik mere ro i fordøjelsen, altså mere ro i maven, jeg fik mere ro i hovedet. Måske også fordi, at hjernecellerne kom på et mere stabilt næringsniveau, når de brændte ketonstoffer i stedet for sukker. Så jeg fik ikke sådan hele tiden cravings efter mad, eller efter sukker, eller efter sådan. Og det var meget interessant at dyrke det lidt. Og nu er jeg gået væk fra det igen, og lige i starten, der følte jeg, at det var lidt skræmmende, at jeg ikke kunne faste så meget, som jeg plejede, og sådan. Men det er jo også bare en bevidsthedsøvelse, kan man sige. Ja. Og så sige, at nu spiser jeg sådan lige efter, hvad jeg har lyst til, og så er det også okay. Så jeg kan ikke sige, at der er noget enkelt facit på det der med maden, eller hvad det er. Jeg tror, at det er meget individuelt, hvad man trives med. Og, ja. Og det kommer hele tiden tilbage til miljøet, altså til roen i hovedet, og så hvad der føles rigtigt. Det lyder i hvert fald som om, det er det, der giver den største effekt, det er, at man har ro i hovedet, og at man accepterer tingene, som de er. Eller får nogle indsigter omkring det. Ja. Tak. Tak. Lumi. Ja, jeg kom bare til at tænke på i den forbindelse med mad. Jeg ved ikke, om I kender Esther Hicks, der kanaliserer Abraham. Abraham. Ja, det er en fantastisk kanal på, ja, fra den, jeg ved ikke, hvad man skal sige, i det her selskab, men en spirituel tale. Kvinden, der kanaliserer, hedder Esther, og hun sad på restauranten, går den lille historie, hun fortalte. Hun sad på restaurant med en veninde, som bare var åleslank, og Esther er selv sådan almindelig kvindeligt buttet. Og så fortæller hun historien om, at hun havde siddet og brokket sig lidt for sjov. Hvor er det også uretfærdigt, at du er så slank, og du æder jo simpelthen alt, hvad du får øje på. Og hvor veninden bare siger, at jeg elsker mad. Jeg elsker mad. Altså, hvor den der, man kunne mærke i den fortælling, hun kom med, hvor det var bare kærlighed. Altså, det var ikke mad og næring og tanker om, hvad der var hvad. Det var kærlighed eller lækkert, og det var bare ligesom det skulle være. Så den der tanke om, eller den der oplevelse af, at jamen, at nyde og ikke være bekymret og kunne det, var åbenbart det, der virkede for hende der. Det var i hvert fald også Esthers pointe, da hun fortalte det, selvom hun var jo den, der sad og var den buttede, der var lidt ærgerlig over, at det ikke var hende, der var den slanke. Ja, så det har ikke noget at gøre med smerte, men bare det der over glæden eller nydelsen og overgivelsen til det her, det er bare skønt. Det er livet. Mm. Ja. Nå, jeg fik bare lidt lyst til at dele, selvom det ikke har noget med smerter at gøre. Det er okay. Jeg tænker, at det er vigtigt at ligesom at huske den anden side af det, fordi at selvom man går og har kroniske smerter, så tænker jeg også, at man stadigvæk kan nyde ting og unde sig selv ting. Og tænke, det bliver forkert sagt. Jeg ved ikke. I hvert fald så er nydelse ikke udelukket, selvom man har problemer. Vil du ikke også sige det? Altså, man kan opleve begge dele, og det er det fine ved det, ikke? Ja, hvis vi kun har det godt, så mærker vi det egentlig ikke. Og det jeg også tænker, at jeg lige kunne dele, det var, at det med... Det, hvis vi skal tage det ned til medfødt sundhed, at så er, altså hvis man lige mærker efter i kroppen, hvad kan vi egentlig mærke?
Det meste kan jeg ikke mærke i hvert fald. Jeg kan ikke mærke, som ofte så kan jeg ikke mærke min puls. Nogle gange, hvis den er lidt høj eller kraftig, så kan jeg mærke den. For det meste så kan jeg ikke mærke. For det meste så lægger jeg heller ikke mærke til, at jeg trækker vejret. Men jeg gør det alligevel. Så lægger jeg heller ikke mærke til, at min krop regulerer blodtrykket helt af sig selv. Og jeg lægger heller ikke mærke til alle de små bitte justeringsprocesser, der foregår inde i kroppen. Så når jeg bare har det godt, så er kroppen egentlig neutral. Jeg ved ikke, om I kan kende det. Og den her neutrale krop, den tager vi sådan egentlig for givet, ikke? Det er svært at være taknemmelig for noget, som ligesom bare er der. Men når der så er et eller andet galt, for eksempel, hvis det bare lige gør ondt i hånden, ikke? Så kan man på en måde få oprettet sådan en kæmpe zoom, der bare zoomer ind på den hånd, og så er den hånd det eneste, vi har. Og selvom resten af kroppen er okay, så kan vi ikke mærke det, fordi det er bare sådan, at en krop, der er okay, den kan vi ikke mærke sådan rigtigt. Men hvis der lige pludselig er noget, der gør ondt, så lægger vi mærke til det, ikke? Men hvis det så pludselig holder op med at gøre ondt, så har vi glemt det igen. Det er så magisk. Og det er også bare for at sige, at vi kan have forskellige oplevelser med kroppen. Men fælles for det hele er, at det går over. Vi har en oplevelse, så går den væk igen. Hvis der er en eller anden ubalance, så bliver det rettet. Og hvis der, selvom man har gået hele liv og troet på, at verden var udefra og ind, og vi har virkelig lidt under den opfattelse, at vi skulle passe ind til det derude, ikke? Så kan der komme en tanke på et splitsekund og vende om, og pludselig er det væk. Er det ikke magisk? Det behøver ikke at tage 25 år at få det godt igen, hvis man har haft det dårligt i 25 år. Det kan tage et par dage. Ja, det synes jeg bare beviser, hvor stærkt det system er, og hvor godt det er indrettet. Og det kan jeg kun være taknemmelig for, at det er sådan. At det har virkelig, virkelig ingenting at gøre med, hvad jeg gør. Det er det, der gør af sig selv. Mogens? Maja, jeg tænker, at jeg vil spørge dig, om det er okay, at du fortæller lidt om det at have en eller anden form for afhængighed i forhold til medicinen, sådan som jeg forstår, hvor du beskriver det. Mm. Fordi jeg har arbejdet med mennesker med alkoholproblemer og smertestillende medicin, hvor de bliver afhængige af det. Og det er jo også en, jeg tænker lidt, at det er jo en måde at prøve at reddes, altså at komme hen til det gode sted, når man bulmer sig med smerte eller bliver afhængig af det. Det er jo nogle af de samme mekanismer, som sker. At vi har en smerte, en fysisk eller psykisk smerte, og så spiser vi, eller tager piller, eller drikker, eller sådan noget i den stil. Mm. Og det, jeg oplever, det er, at der sker et skift, når man finder den der indre reset-knap, den der, det sted, hvor man falder faktisk tilbage til det gode sted, helt automatisk, hvis man bare lader være med at prøve at bekæmpe det ved at tage piller eller sådan noget stil. Jeg håber ikke, at jeg overskrider en grænse, når jeg spørger dig om det. Det er helt fint. Tak for spørgsmålet. Godt. Jeg tror, der er mange, der har glæde af at høre et svar på det. Mm.
Ja, min egen oplevelse med at være afhængig, det var ikke kun medicin egentlig. Jeg følte også, at jeg var afhængig af kærlighed fra andre. Og jeg var afhængig af søde ting. Og jeg var afhængig af mad sådan generelt, for ligesom at føle, at jeg havde noget til at opfylde det der tomrum. Jeg følte mig tom indeni. Det var jeg ikke, men det jeg havde tænkt mig ud i sådan et tomrum. Og der er alle forskellige aspekter af det. Men den helt fysiske afhængighed af smertestillende, den oplevede jeg, da jeg så ikke havde mere tramadol en weekend. Og så gik der 3 dage, hvor jeg virkelig havde sådan stærke influenza-symptomer. Og jeg behandlede det med bare med sådan en ophøjet ro, fordi at jeg vidste, at det var sikkert okay, og så ville det gå over. Og så gik der 3 dage, og så var jeg fri af det, ikke? Men jeg var så psykisk afhængig af både det, jeg fik efter, det var Celebra, som gigtmedicin. Og så fik jeg stadigvæk også Panodil. Så jeg var på en måde, jeg skulle tage den på skematid, og jeg kunne mærke, sådan, når det nærmede sig, altså når der var gået noget tid, så begyndte jeg at vente på, ej, hvornår kan jeg tage den næste dosis, og kommer til at tage for meget nu, og så når jeg så var virkelig, jeg kunne mærke den der frygt for at mærke smerten, sikkert på grund af alle de tanker, der fulgte med, om hvor lidt jeg duede til, og hvor nytteløs jeg var, og hvor dårligt systemet var indrettet, og altså hvad det nu kan være, der var så mange tanker, ikke? Ja. Og det der forandrer sig for mig, da jeg opdagede, at kærligheden er inde i mig, at den er mig. At det var, at jeg ikke længere behøvede at hente den derude. Jeg opdagede lige pludselig, at jeg var den kilde, jeg havde let efter hos andre. Og der kom ligesom både tryghed og taknemmelighed og bare sådan accept. Og det var også der i det rum, jeg fandt, at jeg så, at jeg ikke længere havde brug for at knytte mig til den fortælling om mig selv, at jeg var nødt til at præstere sådan og sådan for at være okay. Så lidt af en omvej eller en vej, jeg ikke havde troet, så blev jeg fri af alle de afhængigheder, jeg havde. Og nu er det ikke sådan, at jeg tror, at man kan ligesom komme hen til hvilken som helst alkoholiker og sige, du skal bare finde roen ind i dig selv. Der ville de nok slå mig oven i hovedet med en flaske. Nogen af dem måske. Jeg ved ikke. Nu dæmmer jeg også bare. Undskyld. Altså det, jeg synes, der er interessant, ligesom, undskyld. Jeg tænker, at at møde folk med en oprigtig interesse og nærvær, ikke? Det kan gøre en stor forskel. Ja. Altså det, jeg oplevede, jeg er ikke selv alkoholiker, så jeg stod sådan lidt på sidelinjen. Jeg var ansat i et Minnesota-hjem, personerne kom og var i 6 uger, og så skulle jeg lave nogle kropslige ting med dem. Men en af de ting, jeg godt kunne arbejde med dem, det var det første trin. Og det første trin, eller det trin, man arbejder med, det er, at man erkender. Og det er jo sådan lidt, i modstrid med, hvad vi siger, at jeg er alkoholiker. Ikke? Så er man så låst fast i det. Men det næste trin er jo, at man siger, at man tror, at der er noget, der er større end en selv, der kan hjælpe en. Og det kan jo være noget udefra, men det kan også være noget indenfra, at man tror, at der er et eller andet, så man ikke selv skal klare at komme igennem det der problem. Og det var sjovt at se, hvordan man næsten, det kunne man jo ikke, men der var nogen, der virkelig slås med deres tanker i forhold til, de har svært ved at
at give slip. De vil selv løse det problem, at de havde et misbrug. Og det var jo forgæves. For alle deres tanker, de havde været med til at bringe dem i den situation, de var i. Det kan jeg se nu, men det kunne jeg ikke se dengang. Så det er spændende at høre, hvad du fortalte. Ja. Tak. Tak for det. Ja. Det er meget interessant, at det der med det der Minnesota-program, er det sådan det der 12 skridt et eller andet? Ja, 12 trins. AAS 12 trin, ja. Ja, der er også nogle af dem, jeg kender fra 3P, som arbejder med afhængighed. De snakker også om det der, at det ikke virker. Ja. Og derfor så de har så god effekt med at bruge medfødt sundhed og principperne som metode, ikke? For nogen virker det, og for nogen virker det ikke. Det er sådan, det er. Selvfølgelig. Men en af de ting, som er problemet i det, det er, at de evige alkoholikere. Det er det, de holder fast ved. Ja. Og det synes jeg er problematisk set fra det lidt, jeg har lært nu. Det er jo, at de holder fast i, at de er det. Selv når de er ude af det, så er de stadigvæk bare ikke aktive alkoholikere, men de er alkoholikere. Da jeg var på et webinar for nogle uger siden, der hørte jeg en, der fortalte om sin forandringshistorie, hvordan han lige pludselig havde set, at nu var han ikke længere alkoholiker. Det var så stærkt. Ja, det var fantastisk, ja. Så jeg kan sige, Miriam? Undskyld. Ja, det er fint. Okay. Vil du sige mere, Måns? Nej, det er fint. Jamen, så vil jeg prøve at sige noget. Jeg kan mærke, at jeg har noget på hjerte i forhold til det her, men jeg ved ikke rigtig, hvordan det kommer ud. Så nu prøver jeg. Jeg skal måske lige starte med at sige, at jeg har en psykisk diagnose, ADHD, som jeg får medicin for. Og på et plan er jeg bevidst om, at altså den her diagnose måske i sig selv er et symptom på en måde, som jeg har tænkt, eller nogle opfattelser, jeg har holdt fast i igennem livet. Jeg er klar over, at det mere er noget, en overbevisning, end det som sådan er en sygdom. Men den bevidsthed i sig selv gør ikke, at jeg føler, at jeg kan slippe medicinen. Altså jeg føler mig egentlig afhængig, eller jeg er bange for de reaktioner, der kommer, hvis jeg forsøger at lade være med at tage medicin. Og for mig handler det rigtig meget om tillid og tillid til, altså vi kan sige til noget større, eller i 3P vil man kalde det livskraften, og i 3P er det jo også tillid til os selv, fordi vi jo er livskraften, det hele er et, så det er tillid til os selv. Og jeg tror min pointe er i det her også at have ro med, at den tillid måske ikke er der 100% endnu. Altså jeg har ikke noget problem med at være på den her medicin. Jeg ved, at det er sådan, det skal være lige nu, og jeg har ro med det. Så det var måske bare noget, jeg havde lyst til også at have med, at det her med at være nænsom over for sig selv på den måde også, at nogle gange, det hele handler om, hvor man selv er henne i det, og i den bedste verden, eller i utopi, eller hvad man nu skal sige, så har man jo ikke behov for medicin. Men med de historier og de overbevisninger, jeg har lige nu, så har jeg behov for det. Og så kan det være, der kommer en dag, hvor jeg ikke har. Så kan det være, jeg får en indsigt, der gør, at jeg slipper nogle af de overbevisninger. Men det hele er okay, uanset hvor man er henne. Og ja, det havde jeg lyst til at slå en stor streg under, tror jeg. Jeg er glad for, at du siger det, Miriam. Og det er så stærkt at høre dig fortælle, at du har det, som du har det, og at du er okay med det. Ja. Yeah. Og det tror jeg også er enormt vigtigt, at andre også hører. Fordi det kan godt se ud som, at der ligesom er et,
et mål eller sådan et facit, som alle skal nå, eller hvad ved jeg, altså ligesom, man kan bare helbrede sig selv, ikke? Så. Nemlig. Det er jo ikke sådan. Så jeg tror, det er enormt vigtigt at lige at pointere, at der findes så mange måder at opleve sig selv, og så også det, at man kan vælge at ikke være bange for den oplevelse, og sige, at det er okay. Det var meget stærkt. Tak. Og så selvfølgelig, er man bange for oplevelsen, så det er også okay. Nemlig. Der findes så mange forskellige oplevelser, vi mennesker kan have. Og det er fordi, at vi skal være der, tænker jeg. Nu får jeg får lyst til at sige noget hele tiden. Det er svært for mig at holde mund nogle gange. Nej, men jeg tænker også meget i det med, at vi prøver at forstå, og bare det at kalde det tanke, kan trigge noget i mig i hvert fald, som ikke nødvendigvis er rart, fordi for mig forstår jeg det ikke med min tanke, jeg forstår det med alt andet end det, hvis det giver mening. Du må lige forklare lidt mere så. Ja, men det er fordi, det er jo altså i virkeligheden handler det jo om, sådan som jeg forstår det, eller sådan som jeg har oplevet det, i mit liv, så handler det jo om at vide noget om, eller opleve, hvordan altså, livet fungerer. Ikke? Så når man siger livskraft, så er det et begreb, som vi forholder os til på forskellige vis. Men dybest set er det jo ikke noget, man kan tale om. Man kan være det. Altså ligesom min far, han læste lige op her den anden dag, begrebet tave. Jamen tave er alt det, man ikke kan se. Tave er alt det, man ikke kan sætte ord på. Så når, det, vi gør lige nu, er jo det vildeste greb ever, at prøve at sætte ord på hvordan livet er igennem os. Og det kan jo aldrig være forkert. Altså, det kan jo aldrig være forkert, det vi oplever. Det findes ikke. Og så kan man forstå eller opleve på hver sin måde. Jeg er sådan en, der har været heldig at få helt sådan sansemæssige oplevelser, som har overvældet alt i mit system og lavet sådan en reset, uden at jeg har vidst noget om de tre principper. Hvor jeg nu bagefter med de tre principper kan sige, nå, det var bare livskraften-agtigt, ikke? Men man ved det jo ikke rigtigt, før man mærker det, og det kan man jo gøre på 100 forskellige måder. Det kan udtrykke sig i os alle sammen på så mange måder. Så bare det med at vide, tænker jeg, for mig er det i hvert fald enormt vigtigt at vide, at jamen, altså, livet lever altid igennem os. Vi er bare form for det formløse, og vi hænger sammen i en stor pærevælling på kryds og tværs, så sammen, altså, ikke bare jeg er en form, og du er en form, men sammen er vi også en form. Eller hvis det, altså det findes bare på så mange planer. Ligesom en myretue, ikke? Altså, hvis man ser på det sådan et billede udefra, så er det jo også én organisme. Og jeg synes bare, det er så befriende at tænke, at jeg må gerne være det udtryk for liv, som jeg nogle gange er, og det må alle andre også gerne være. Ja, jeg ved ikke lige, hvorfor den kom ud på den her måde. Der var et eller andet, der lige triggede sådan den oplevelse af, at det jo ikke... Der er jo ikke noget, der ikke er. Alting er jo. Det må det gerne være. Ja. Det er en dejlig måde at udtrykke det, Noomi. Tusind tak. Ja. Tak, Noomi. Jeg har fået et spørgsmål her. Jeg ved ikke, om I andre har set det. Må jeg lige hurtigt knytte en kommentar til Noomis? Det er bare kort, fordi at det var, jeg synes virkelig, det var... Altså, du rørte noget i mig, og det, jeg gerne vil sige, det er, at vi kan ikke... Der er så meget, vi ikke kan beskrive med ord, men nogle gange, så kan vi bare mærke det alligevel, igen, altså bag ved ordene. Og det kunne jeg her i det, Noomi sagde. Så det var bare lige det. Ja, hvis jeg må knytte endnu en kommentar, så det er lige præcis det, der, altså, når man har mærket noget indenfra, som man bare kan mærke, som det, du beskriver der, så altså, det er jo lige præcis det, som vi alle sammen godt ved, for det er det hele handler om.
Og finde ud af at give det fri i hvert eneste øjeblik, ligegyldigt hvilken fortolkning vi kunne putte på, om det så er noget, der giver lidelse eller ej. Altså, så bare det, som du beskriver nu, Maja, er så vanvittigt fantastisk, at alle de beskeder, der kommer, vi kan godt komme til at fortolke det på en måde, så det bliver tungt og det bliver lidelse. Men der er også noget andet, vi kan, og det er at se det som love letters, eller hvad de kaldte det og sådan, ikke? Og så er det hele bare udtryk. Altså, det hele er bare liv, der udtrykker sig igennem os. Yeah. Ja. Jeg er sindssygt glad for mig, at du har fortalt den her historie, fordi du bliver det eksempel, som, eller for mig i hvert fald, sådan, nu kan jeg pege på en, der har prøvet det med den fysiske smerte, for jeg er også en af dem, som har haft altså psykiske oplevelser, som har blevet renset. Men det der med at se, okay, men det gælder faktisk også for det fysiske. Det kan jeg mærke, det er rart for mig at kunne sige, jamen det, jeg kender en, så det er sandt. Det må i hvert fald på en eller anden måde være muligt. Mm. Nå, for at sætte nogle ord på det, så plejer jeg at sige, at den spirituelle side transcenderer den fysiske. Og det betyder, at den er i alt. Helt ned på atomniveau, måske netop der. Jeg ved ikke, og det er noget, som jeg tror, de fleste ikke tænker over til hverdag, men alt er lavet af atomer, ikke? Og atomerne, det er sådan små enheder med en kerne, med noget, der bevæger sig hurtigt rundt om. Og vi kan ikke se, at det bevæger sig, men det gør det. Og det er den bevægelse, som bliver ligesom støttet af de energifelter, som er i atomets struktur, som gør, at det kan se ud som fast stof, og som giver det den kvalitet, de har hver for sig, og sammen i samspillet. Og de energifelter, det er der, det formløse er, den formløse intelligens. Der bliver jeg sådan lidt, når jeg tænker på det. Ja. Nå, men der kom altså et spørgsmål. Jeg kunne godt lige tænke mig at læse det op, for det blev sendt direkte til mig. Har du eller I prøvet at få andre symptomer, som I ikke havde før mødet med 3P? Men at der er nogle symptomer og smerter, der er gået væk med 3P? Eller at der kan være nogle symptomer og smerter, der er gået væk med 3P, og så måske er der kommet nye, som man ikke havde før, eller som man ikke vidste om. Tak for spørgsmålet. For jeg ved ikke, om du har lyst til selv, og om du selv har en oplevelse med det, Birgitte. Så vil vi meget gerne høre det. Ellers så kan jeg bare sige for mig selv, at jeg oplever hele tiden symptomer på alt muligt. Og forskellen fra før og nu, det er, at jeg ikke tænker så meget over det. Selvfølgelig, nogle dage, når jeg er nede i bevidstheden, altså på et lavt bevidsthedsniveau, så kan jeg godt komme til at overfortolke på et eller andet symptom. For eksempel, hvis jeg har ondt i hovedet, eller hvis jeg har, hvis jeg føler, at jeg har problemer med maven eller et eller andet. Så kan jeg begynde at tænke, ej, nu har jeg også fået IBS igen, eller hvad det nu kan være, men så stadigvæk, så kommer jeg hurtigt tilbage til at bare vide, at det er nogle ting, jeg kan mærke, og det er okay. Det kan være, at det lige kalder mig tilbage til at være nærværende, eller det beder mig om at slappe af, eller hvad det nu kan være. Jeg tolker det på en anden måde. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det synes jeg i hvert fald, det gør. Ja. At det man mærker, er det samme, men ens forhold til det, eller ens forhold til det, kan ændre oplevelsen. Det er lidt det, jeg hører. Ja. Jeg fik en anden tanke, da du læste spørgsmålet højt, og jeg ved ikke, om det på nogen måde svarer, men det kom bare lige til mig, så derfor fik jeg lyst til at dele det. Jeg har hørt på et tidspunkt en podcast fra Michael Neal, hvor han stiller spørgsmålstegn ved,
hvorfor mange oplever, at deres stresstolerance bliver lavere. Altså der skal ikke så meget til, før de bliver stresset, efter de er stødt på mødet med de tre principper, at de faktisk oplever, at de hurtigere bliver stresset. Og hvor han forklarede, at det giver jo egentlig god mening, fordi lige pludselig har kroppen oplevet en tilstand. Altså man får nogle indsigter, og det forandrer noget i ens krop, og kroppen oplever at have det bedre. Kroppen oplever en tilstand af velvære, i stedet for stress hele tiden. Og så bliver vi mere sensitive, fordi selvfølgelig har vi ikke lyst til at komme derud i den her stresstilstand igen. Så når vi begynder at lytte til kroppen, så får vi altså også meget mere respons. Og det kan opleves som forhøjede symptomer eller som nye symptomer. Og i virkeligheden er det et tegn på, at man er begyndt at få det bedre, fordi man er begyndt at lytte til sig selv. Mm. Og den måde at lægge det ud på, gav i hvert fald mig noget ro. Altså det her med at tænke, det er faktisk helt normalt det her, jeg oplever. Det er faktisk helt okay, at det ligesom, det kunne berolige mit intellekt, så jeg ikke kom ud af endnu en lidelsesvej. Så det, den kom bare lige til mig, da du læste spørgsmålet højt, så måske nogen havde gavn af også at høre det. Mm, det er også det, jeg oplever mere. Mm. Det giver mening, det der med, at man føler sig mere sensitiv, men det er bare fordi, man er blevet bedre til at mærke efter. Så kan man også prøve at gøre noget ved det. Ja, og når man så ved, at det er det, der er på spil, så kan man måske fange sig i ikke at blive bange for den oplevelse. En anden måde at sige det, det har også været, hvad jeg har hørt, det her har jeg også lavet med mine tanker. Helt uskyldigt, ikke? Nemlig. Og bare det at få øje på det, det gør en forskel. Hvad vil du sige, Nomi? Igen, altså. Jeg oplever også det med at være bedre til at mærke, og derved ikke, altså på en eller anden måde, ikke kunne tåle det samme, som jeg plejer. Men samtidig, så synes jeg også, der er en langt større modstandskraft. Og det føles sådan helt fysisk, som om, at jeg bliver mere kraftfuld indeni. Altså, så det er sådan en sjov blanding af både at have mere sensitivitet overfor, eller mere opmærksomhed på, at jeg skal reagere på den sensitivitet, som fortæller mig noget om de der ydre stimuli, så jeg måske fjerner mig fra nogle ting, hvis det stresser mig. Men omvendt, at den der kraft indefra er så stærk, så den, og det er lidt ligesom, at det er sådan en balance, tænker jeg lige nu egentlig, som hele tiden sådan er i altså sådan lidt ligesom en surfer der skal finde ud af at være i balance med de kræfter, man går i, som, for at kunne holde balancen. Så jeg synes, det er begge dele. Jeg synes også, jeg er blevet mere solid, eller mere robust, eller, men ikke på sådan en, jeg kan ikke mærke noget måde, mere sådan en, jeg kan mærke alt muligt, og jeg er i stand til at træffe nogle beslutninger og gå væk fra noget, eller blive i det, hvis det er det, jeg vil. Jeg bliver i hvert fald hjemme hos mig selv så godt som muligt, og hvis jeg falder ud af mig selv, så kommer jeg bare hjem igen på et eller andet tidspunkt, når jeg opdager det. Så jeg synes, den er dobbelt. Jeg ved ikke, hvad I andre tænker om det, eller oplever noget i den. Jamen, det giver også mening, Numi. Man kan måske bruge et ord som intuition. Det er i hvert fald lidt, jeg bruger om det, der er blevet stærkere hos mig. Og det kan jeg også godt opleve som en kraft, når jeg oplever at være hjemme, ikke? At så ved jeg, hvad jeg skal gøre. Og jeg ved også, når der ikke er nogen impulser, så er det også okay. Ja. Vibeke, vil du sige noget? Sådan. Jeg tænkte på det der med modstand mod det som er. Det har jeg i hvert fald haft meget af i stresssituationer. Jeg skulle holde ud. Jeg skulle holde unger ud, der skreg. Jeg skulle holde larmen ude i Bilka. Og så blev stressen meget værre. Så det er måske mere det der med at sige, lige nu, så kan jeg simpelthen ikke
jeg kan ikke have det her, og så sætter man sin grænse og går væk, fordi tingene er, som de er, og jeg er, som jeg er. Hvor jeg førhen har måske synes, jeg skulle tilpasse mig nogle situationer, jeg egentlig ikke brød mig om at være i. Og sådan er det egentlig også med smerte. Altså psykisk smerte og fysisk smerte er et langt stykke hen ad vejen for mig det samme. Måden jeg skal håndtere det på er den samme, ikke? Jeg skal lade være med at sidde og pille min fysiske smerte, for den bliver værre, og det gør den psykiske også. Jamen det var vel egentlig bare det. Og så skal jeg se. Det er et meget godt eksempel, det der med, at vi kan opleve at blive overvældet af sådan et sted, der virker sådan meget lydt, eller nogen, der skriger meget højt, eller hvad det nu kan være. Og det der indre ubehag, det kan jo være en invitation til at trække sig væk, trække sig lidt ud af det. Helt bestemt. Og når du kan høre det, så er du godt på vej til at hjælpe dig selv med det, du har brug for. Det er så fint. Der er kommet et spørgsmål i chatten, om jeg vil dele den podcast, jeg snakkede om. Og det vil jeg rigtig gerne. Jeg skal lige finde den, og så tænker jeg, at jeg lægger et link til den på den her begivenhed her, når jeg har fundet den. Tak. Man kan godt komme ind i begivenheden efterfølgende, kan man ikke? Det er det, man kan. Ja, så gør jeg det. Og notifikationer. Yes. Så er der kommet noget mere på chatten her. Skal jeg læse det højt, Maja? Ja, jeg kan ikke se det. Der står, mange tak for dit input omkring, at det også er okay, hvis man har behov for medicin. Jeg har taget smertestillende i 14 måneder, og første halve år havde jeg meget skam og bekymring, og sprang ofte smertestillende over, fordi jeg tænkte, det var forkert at tage, men det resulterede i mange dage med smerter og endnu flere bekymringer om smerterne. Det sidste halve år har jeg taget det dagligt, uden at tænke meget over det, og det har været helt fint. For en uge siden fik jeg lyst til at stoppe på smertestillende igen, da jeg har haft færre smerter, siden jeg opdagede 3P for et par måneder siden. Det medførte igen mange tanker om smerterne og bekymring om smerterne bliver værre igen, og om jeg får behov for smertestillende igen. Men det er jo faktisk også okay, hvis jeg får brug for det en dag. Den mest hjælpsomme indsigt, som jeg straks kan mærke, har givet kæmpe ro. Tak. Og det er nemlig det, vi kan kun mærke lige nu, og det er det eneste, vi kan tage stilling til. Og når vi samtidig ved, at alle tilstande er okay, alt er okay, så er det også nemmere at have ro med, at fremtiden, den skal også nok blive et nu på et tidspunkt, og så tager vi stilling til den tid. Der er 1 minut tilbage. Okay. Så hvis der er nogen, der har noget på falderæbet, så skal det være nu. Jeg har ikke mere. Nej, jeg tænker, bare taknemmelig for, at I kom, og at vi havde sådan en god samtale. Tak til alle, som var her. At I lyttede og har bidraget med jeres energi. Ja, jeg vil også sige tak for deltagelsen her i aften.